måtte vi få et af det spilfrem, som vi har set mod Uruguay og Vestjylland. Og så med også mod Skotland, selvom det nok. Alberto Moreno, som begik bare på sparket imod Claus Berggren. Helt kære helt i bunden og samle op. 4-5 baner opad. Det er lige på tærskeden til pausen. Hvor er det dog ærgerligt.